Hej, så lydmaskinen, det er Christoffer. Jeg har prøvet af at sende MIDI-data hernede fra MIDI Out Blocks modulet over til min yndlings Bitcrusher Sample Rate Reducer fra D16, decimal 2. Og det virker bare super godt. Så lad os se, hvordan man gør, eller jeg har sat det op. Jeg har en audiofil heroppe, som lyder sådan her. Og med beatcrusheren, som er MIDI-styret, lyder det sådan her. Og alt det her, det kan man jo automatisere sig ud af normalt, altid. Men jeg laver normalt tingene sådan, at jeg gerne vil indbygge nogle tilfældigheder. Og det kan man jo så på den her måde her. Jeg har som sagt et audiospor, så har jeg et midispor. Jeg har loadet reaktor som et instrument og lavet et midispor med, og der har jeg sat det til at reaktor input går til den effekt jeg gerne vil styre, i det her tilfælde decimal 2. Og så MIDI out har jeg sat til MIDI in. Jeg har ikke ordentligt styr på det her MIDI skrammel her. Jeg har sat det til kanal 16, fordi at det er sjældent der sker noget på den kanal. Ofte når man laver en ny et nyt instrument, MIDI instrument, så kører det jo på kanal 1. Så det er sådan set bare for at sikre mig, at der ikke sker andet på den kanal. Det kan være, at det virker fint på kanal 1. Jeg har ikke ordentligt styr på det. Lad os kigge ind i reaktor. Og i det her tilfælde er det jo decimort, jeg prøver, fordi at det er den, jeg har gerne vil have de her muligheder med. Hvis man bruger plugins fra FX Expansion eller Unfiltered Audio eller forskellige andre plugins, som allerede har en masse modulation muligheder, så er det jo sådan set ligegyldigt det her. Men her der får man alle de muligheder, som man kan bygge i Reaktor Blocks, og alle kan bygge det. Altså det er jo hvis man kan finde ud af at trække kabel fra den ene udgang til en indgang, jamen så er det lige til. Jeg har sat det op sådan her, at jeg har en klok, og den går over til en clock divider. Og så har jeg, i det her tilfælde har jeg jo styret de fire parametre med sample and hold. Du kan jo styre det med en LFO eller med en step sequencer, eller hvad du nu har lyst til. Det er jo det, der er det fede. Det er, at der er alle de her muligheder. Så har jeg en CV mixer bagefter. Sample and hold modul. Hvert af dem. For at skalere det signal, jeg sender ud. Fordi normalt, jamen, så vil sample and holden jo gå fra 0 til max. Og det lyder ikke så fedt på sådan en beatcrusher. Så jeg har skaleret hver af de her signaler. Og
Det her med MIDI-løne og MIDI CC, i det plugin, du nu gerne vil styre, det er jo forskelligt fra producent til producent, men jeg kiggede i manualen for Decimort og for Devastore, og det, ja, det er ens for de to fra den nyere generation, fra D16. Og det er jo med garanti forskelligt i alle mulige andre. I D16 plugins her, der sætter man den bare, der højreklikker man på det parameter, man vil have. I det her tilfælde, preamp parameteret her, er ikke midt i lønnet, så der står unassigned, og så kan man lønne. Og der er ringet min telefon, super godt. Du trykker learn, og så har du en af de her MIDI CC udgange til at stå og spille signal ud. Vi kan lige sige, i det her tilfælde har jeg sat etteren, MIDI CC 1, til at styre frequency på decimort. Det kan vi lige fjerne. Nu står der unassigned, og så siger vi OK. Og så spiller vi igen. Og så bevæger det sig ikke. Man kan jo se, at bit resolution og frequency shift og jitter skifter. Ligesom bevæger sig, ligesom hvis man havde automatiseret det. Og jeg kan selv trække i frequency-knappen her. Så har jeg for at... Nu har jeg jo ikke særlig meget erfaring med det. Men for at... for ikke at forvirre den, det plugin, man vil sende til, så muter jeg de andre... CC'er, jeg har gang i heroppe. Jeg har farvekodet dem, sådan så det er den røde her, vi kigger på nu, som skal sende til frequency-knappen. Det vil sige, at vi hernede på frequency-knappen, der trykker man learn, og så trykker vi spil, og så siger den sørme, jamen jeg får noget ind på kanal, jeg er på MIDI CC 1, og så trykker du OK, og så er det assignet. Så kan vi unmute de her igen. Og så rykker de her sig igen. Jeg vedlægger et SoundCloud-eksempel, sådan så man kan høre det bedre, i stedet for den her elendige kameramikrofon. Og, ja. Det her, det giver så mange fede muligheder i forhold til plugins, hvor man ikke gider at sidde og automatisere. Hvis man gerne vil have noget tilfældigt, eller en sequence, eller et eller andet i en stil, det kan også være meget besværligt at tegne 16 steps, og så skulle kopiere dem, og du vil gerne have en fed kurve på step 3, og så videre. Det kan du tegne i de her Kodiak-moduler, for eksempel. Curve sequencer, det er nogle mega fede sequencer. Og igen i den, jamen der kan du vælge, skal den steppe random, eller skal den bare steppe fremad eller tilbage, eller frem og tilbage og så videre. Der er så mange fede muligheder i det. Ja, så man behøver jo ikke at bruge sample and hold. Det er bare fordi det var let her i det her tilfælde, og og bruge det også som temposynkroniseret. Så jeg tror, det var det. Og hvis man har interesse for at lave den her slags, uden at man skal automatisere og sådan noget, så synes jeg virkelig, man skal prøve det af. Det er helt op at ringe over det. Det er mega fedt. Så det var det. Og tak fordi I så videoen.